Okay, hvad sker der derude? Ny fredag, ny musik. Det er Pami her selvfølgelig. Når du hører de her to navne her sammen, Foley, Jamilian, så lugter det bare et smash hit. De har udgivet Monte Carlo sammen, de har udgivet Dejlig sammen, og det var to singler, der bare took off, altså like, ud af den her verden her. Så selvfølgelig vil de også lave mere musik sammen. Nu er der kommet den her sang, der hedder Lolo. Og jeg er mega spændt og samtidig også lidt nervøs, fordi kan de keep it going, det her de har gang i med bare at producere de der kæmpe store hits. Både Monte Carlo og Dejle lød som naturlige sange, som ikke var forsøgt skabt efter nogen sådan, du ved, sådan dum, kedelig formular eller et eller andet. Det lød bare som to boys, der hyggede sig, og det håber jeg, vi får på Lolo også. Hvis du ikke har set den her kanal her før, og ikke rigtig ved, hvad jeg laver her, så kan du gå tilbage og se nogle af de andre reaktioner. Undskyld mig. Jeg har lavet på de der Jamilian og Foley singler der. Men ja, vi sætter den på. Jeg kan se her, at den er produceret af ham, der hedder Dami. Så Bessie og Dami har gang i samarbejde her. Jeg tror, at der er faktisk også en af de der sange fra Jamilian, hvor at det der, den måde, det der tag bliver sagt, det der Dami, så var der mange, der sagde sådan, ej, hvorfor bliver der sagt Pami i starten? Men det er altså ikke det, der bliver sagt, det bliver sagt Dami. Nå, men lad os høre Lolo. Let's go. Baby, tranquilo. Okay, nu er han over i sådan noget, hvad hedder det, sådan noget Bad Bunny-verden, der Daddy Yankee og sådan noget, som han også selv har givet udtryk for, at han synes er awesome i et interview, du kan se lige her, hvis du ikke har set det. Mega hyggelig snak, gå ind og se det. Det er i hvert fald over i den verden, i den vibe. Så ja, lad os se, hvor den her sang her skal hen. Foley, han har første vers igen. Har han ikke også haft det på de andre? Hvad for noget tranquilo, kommer ind og vær præsidenten, ja hun vil kunne mig, baby tranquilo. Ingen af dem kan gøre det sådan her, for det Foley så bag din lille bitch, for vi kommer ind stille. Se jeg kom forbi mig, venter på du banker på, skynd dig lidt så vi kan sove. Ikke ring til min telefon, bare kom forbi mig. Stadig på den blok hvor vi rimer, startet kriminelt det hvad vi var. Nu er det bare musik, svinger det der viser. Baby tranquilo. Ja, et altså, du ved, sådan et umiddelbart et fint vers, som passer ind i den her verden her. Igen, det er jo ikke lige her, jeg skal kigge efter de vildeste bars eller sindssyge metaforer, du ved. Det kunne jo være sjovt, hvis der var sådan sprinkled nogen ind der, her og der. Jeg er lidt spændt på, om Danmark kan tage sådan en sang her til sig, og den kan poppe på samme måde, som de andre samarbejder, de her to drenge har lavet. Jeg kan sgu godt være lidt i tvivl. Har vi andre... I kan lige hjælpe mig i kommentarfeltet måske. Har vi haft andre singler herhjemme, som lyder som den her, altså som er i samme lydunivers, som har ramt? Jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen, bare sådan lige nu her. Men lad os høre videre her. Jeg har penge, du har kilos, og der er så meget at kigge på. Men det er også sådan den her type sang her, hvor jeg sådan håber, at de her dygtige mennesker inde på Compound laver en video til den eller et eller andet. Jeg kan bare se nogle af alle de her sindssygt dygtige mennesker derinde bare fyre nogle sindssygt fede koreografier af til den her. Holly Pop 200 kilo, ind på Momondo, derfor hun ikke tripper, elsker når hun spiller. Bad Puerto Rico, vi er capitano, hun vil drakke og drakke på mig, hun vil drakke og drakke. Altså allerede her, der må jeg sige, at jeg er godt nok vild med Jamilians levering og energi, og det er sådan, han skaber sig, han hygger sig, han er bare fjollet, du ved, og det fungerer rigtig godt til den her sang her. Og hvad er det, han siger? Jeg har lige brugt 100 kilo inde på Momondo.
igen en linje, som ligger for sådan det der smilebånd en lille smule frem og sådan noget. Og det er det, jeg føler, at man har brug for på den her type sang her. Lad os lige høre, du ved, Timelands forfra. Har lige brugt 200 kilo ind på Momondo. Derfor hun ikke tripper, æsker når hun spiller. Men hun vil drakke og drakke på mig, nu vil drakke og drakke. Jeg vil se dig gøre det slow. Når du med mig, går du ærlig, bro. Lige sådan adlib, da, da. Men det er fedt, for det er sådan noget, som så sang her har brug for. Jeg mener det virkelig. Okay, det var så Jamilians del, og så skal vi have den afrundet her. Det var så... Ja, det tredje samarbejde mellem de to drenge her. Og jeg tror umiddelbart, at det er den her sang, som har mindst potentiale. Den er stadigvæk en charmerende, sjov sang. Men jeg synes ikke, at den har sådan samme lugt af kæmpe smash hit som de to andre. Det bliver selvfølgelig spændende at se, hvordan den kommer til at klare sig. Jeg ved, og I ved, og alle ved, at kunstnerne de holder øje med den der Spotify Top 50. Det er blevet sådan den her sådan status ting i 20. Altså det har det været i flere år, men især ser i 2021 det der med at poste, så snart man har rørt den der top 50 der. Og jeg tror, at enten så er Dejlig stadigvæk på top 50, eller så er den lige råd ud eller et eller andet ud. Det er jo helt sindssygt. Skriv, hvad I synes. Det her, det var Lo med Foley og Jamilian. Ja, jeg vil rigtig gerne høre, hvad I siger. Danmarks bedste kommentarfelt er lige hernede under videoerne her. Tak fordi I så med. Peace.